den flagdag, vi skulle holde i dag, i kendte rammer, er vi nødsaget til at holde i et mere begrænset omfang, som følger covid-19. Det gør ikke dagen mindre vigtig, snarere tværtimod. For det faktum, at vi hver dag, året rundt, har danske soldater udsendt i internationale operationer, har ikke ændret sig. Lige meget, hvor I har været, har I ydet en stor indsats for Danmark og for Danmarks sikkerhed. For mig og mange andre bruges dagen i dag til at reflektere og mindes vores faldne, samt at udvise støtte til de pårørende, de efterladte og vores veteraner. Til jer pårørende vil jeg sige en stor tak. Nogle af jer har ikke bare skulle kæmpe med savnet, men også med alle de hjemlige gøremål, past børnepasning, hjemmeskoling med videre. I gør vores veteraner stærkere. Vi skylder jer som samfund en stor tak. Ha' en god flagdag. Coronakrisen har endnu en gang mindet os om, at internationale udfordringer meget hurtigt kan blive til nationale udfordringer. I dag holder vi virtuel flagdag, og derfor bliver min hilsen og min tak til alle vores udsendte til verdens brandpunkter også kortere, end den normalt ville være. Men den bliver ikke mindre dybfølt. For hvis coronakrisen har lært os noget som helst, så er det, hvor vigtigt det er, at vi som danskere tager aktiv del i løsningen af verdens konflikter. Det gør vores udsendte. Det mindes vi i dag. Det takker vi for i dag. Tak til jer alle sammen. Kære veteraner, det internationale engagement er vigtigt for hjemmeværende. Vi har blandt vores frivillige soldater og vores fastansatte ydet en stor indsats gennem tiden, og lige nu har vi også soldater udsendt. Jeg vil gerne både til dem, der er udsendt nu, og til alle jer, der har været det tidligere for hjemmeværende og sammen med forsvaret, sige en kæmpe stor tak for jeres indsats. Det er vigtigt for Danmark og for vores sikkerhed. Også en kæmpe stor tak til alle de pårørende, som støtter op om indsatsen. Rigtig god flagdag.